Det synes mig om nu, at der er politisk flertal for at sætte hastighedsgrænsen op på landvejen, som lige herovre til 90. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes, det er udmærket idé. Det har jeg ikke noget mod. Altså, vi kører rimelig meget til daglig, og på de veje, hvor det er fornuftigt nok, som lige her, hvor man der er god oversigt og sådan noget, ikke nogen farlige svinger, der synes jeg, det er fint nok. Det er udmærket idé. Er du en af dem der godt kan snitte lidt op over de 80, hvis det går for langt? Nej, jeg gør det faktisk ikke. Jeg holder mig faktisk på fartgrænsen, fordi jeg har fået på fartbøger. Det er for dumt. Det er for dyrt. Nu er der flertal for, at man sætter hastighedsgrænsen op på landevejene. Hvad synes du om det? Jeg synes faktisk, det er fint. Jeg kunne godt tænke mig, at vi bevæger os mere ind imod regler, som de har i Tyskland for eksempel. Hvad er du selv en, der godt kan finde på at køre lidt hurtigere end 80? Ja, det er jeg faktisk. Mange situationer, ja. Så hvad vil det betyde, at du kunne få lov til at køre lidt hurtigere? Altså, det vil betyde, at jeg faktisk vil ikke bekymre mig lige så meget om det, når jeg så kører i trafikken. Fordi jeg ved, at jeg ikke skal bekymre mig om de andre medbilister eller politiet eller hvad det er. Fordi så er der lidt større frihed. Hvad tænker du om, at man nu vil sætte farten op ude på landevejene? Det kommer ind på, hvad det er for en landeveje. De små synes jeg ikke, man skal. Men herude kunne man godt gøre det. Men hvad tænker du om, hvorfor ikke de små? Altså, hvad er der der? Jamen, der kan hurtigt ske noget ved 90 i forhold til 80. Det ved vi alle sammen nu, det går stærkt. Så er du selv sådan en, der godt kan finde på ellers at komme op over 80, hvis det er? Ja, det tror jeg nok, jeg. Ja. Men så vil du også være mere sikker? Ja, lige præcis. Det vil være godt. Nu ser det ud som om, at der er flertal for at hæve hastighedsgrænsen på landevej til 90. Hvad siger du til det? Det synes jeg, det lyder godt, når man selv er en af dem, og godt kan prøve at køre lidt stærkt. Så det synes jeg, det er en god idé. Hvad vil det have betydning for dig? Ikke så meget andet end jeg kører 90 hele tiden så. I stedet for at køre måske 110 eller et eller andet. Så det synes jeg, det er fint nok. Men du tænker du over det der med, at du kører for stærkt nu? Lidt, men det er ikke fordi, at jeg synes bare, det går langsomt at køre 80, så jeg kører lidt hurtigere, så det kan jeg godt lide. Du er ikke. Hej.